Hele Danmark og verden ventede i spænding på dagens fredagsbøn. Den seneste uge har Dansk Folkepartis Ungdoms tegninger af profeten Muhammed skabt frygt for en ny Muhammed-krise, og imamernes budskaber i moskéerne i dag havde stor betydning for krisens omfang. Sallallahu alaihi wasallam. Fredagsbøn i Gellerup ved Aarhus. Her helt uden snak om de seneste Muhammed-tegninger. Tegningerne kom frem i forbindelse med videooptagelser fra en fest hos Dansk Folkepartis Ungdom. Her tegnede også voksne partimedlemmer profeten Muhammed. Allerede i tirsdags angreb demonstranter den danske ambassade i Teheran. Og i går steg frygten for en ny Muhammed-krise, da Dansk Folkeparti lagde en gammel tegning af Muhammed som pædofil på nettet. Tegningerne blev omtalt i fredagsbønner uden for Aarhus i dag, men i forsonende toner. Toner, der er afgørende for udviklingen af krisen. Og velkommen her til, Abdul Wahid Petersen. Tak skal du have. Du har selv afholdt fredagsbøn i København i dag. Hvor meget tid brugte du på at omtale de seneste tegninger? Cirka det halve af min ceremoni i dag var fokuseret på den del af virkeligheden. Den første halvdel på ramadanen, og så den anden halvdel på den konkrete sag. Hvad sagde du til dem i dag? For det første talte jeg om vores kærlighed til profeten, fordi han fylder meget i muslimers liv. Og dernæst om, hvad der i virkeligheden er sket, altså at vi har haft sådan en sag, og at vi derfor også må have lov at udtrykke vores vrede, vores skuffelse, vores foragt. Og så, hvordan tumler vi det, så hvordan håndterer vi det? Og min opfordring var at skrive, gå i gang med at påvirke de kanaler, vi har. Så skriv til politikerne, skriv til aviserne, gør noget derfra, hvor I kan bruge ord. På et fredeligt måde. Har du decideret opfordret til ikke at lave ballade? Ja, det har jeg. Faktisk brugt det ord. Ingen ballade i gaderne. Okay. Hvordan var stemningen, da du sagde det? Den var sådan, som jeg havde forventet. Altså, til fredagsbønden, der hujer og klapper man jo ikke. Man sidder og lytter, og det gjorde de. Og jeg tror, at de fleste, hvis ikke dem alle sammen, tog det til sig på den måde, som det var ment. Men dagen i dag er forløbet forholdsvis stille og roligt i udlandet og herhjemme. Er du personligt lettet over det? Det er jeg i høj grad, fordi jeg havde faktisk frygtet, at det kunne eksplodere et eller andet sted derude i dag. Og det har det så heldigvis ikke gjort. Men alt var jo i virkeligheden muligt, da vi stod op i dag. Det kunne være sket når som helst, hvor som helst. Så du var nervøs for det? Jeg var meget nervøs for det, det må jeg sige. Hvad har du og de andre imamer gjort for at undgå problemer i dag? Altså ud over din bøn i dag, hvad har du så... Jamen vi var en gruppe, der mødtes allerede kl. 7 i morges, for det var det eneste tidspunkt, vi kunne finde, hvor vi kunne nå at stikke hovederne sammen før fredagsbønnen i dag og lægge en retningslinje for, hvad vi ville. Hvordan vi forholder os til det i fredagsbønden. Vi blev enige om, at vi tager det op. Vi vil ikke lade som ingenting og bare gå forbi det, fordi det synes vi, sagen var for væsentlig til at fylde for meget i medierne til, at vi bare kunne gå forbi den i tavshed. Så vi blev enige om, at vi tager det op, og vi vil også gerne sætte ord på vreden, men samtidig også sætte ord på, hvad kan man så gøre med den vrede? Hvordan kan man få den ud på en fornuftig måde og en hensigtsmæssig måde? I stedet for at lave ballade. Ja. Hvordan har du ellers forsøgt at neddyse den her krise? Jamen, jeg har faktisk brugt rigtig meget tid på det de sidste 3-4 dage, og i særdeleshed de sidste par dage, med at kontakte folk i hele verden og sende beskeder ud om, at det her er altså ikke Danmark, der er på banen her, og faktisk har regeringen taget afstand fra det, og at det er en enkelt lille del af befolkningen repræsenteret af et enkelt politisk parti, som her er i byen med det her, og at det er vigtigt, at man får skilt tingene ad på den måde. Og de seneste tegninger her, de er blevet nævnt ved fredagsbønden rundt omkring i verden, og det er gået forholdsvis stille og roligt. Altså, der har været en mindre demonstration i Indonesien og også en i Iran, men alt i alt er det forløbet stille og roligt. Betyder det, mener du, at krisen her for den her gang er afværget? Formentlig. Fordi man må sige, hvis der skulle have været noget, så havde det nok været i dag. Der sker andre ting ude i verden før næste fredag, så der vil blive andre ting, der er aktuelle til næste fredag. Så skulle der have været noget, så burde det være i dag, der er sket noget. Og når der så ikke er sket, ja, så må vi regne med, så gik den her gang. Vi må håbe, at der ikke kommer en anden gang. Ja, det må vi håbe. Ja, tak fordi du kom. Tak skal du have.